Frihed, frisind og fællesskab. Det er mit udgangspunkt som borgmesterkandidat for Venstre i Odense. Det handler om at skabe nogle rammer, hvor tryghed og muligheder går hånd i hånd. Hvor vi er der med en hjælpende hånd, når det er nødvendigt, men hvor det først og fremmest er dig, der skal have mulighed for at skabe dit liv. Det handler om mod. Mod til også at gå nye veje, til at prøve at finde andre måder at løse opgaverne på, så vi kan gøre det bedre og billigere. Og så handler det om sund fornuft og styr på dagligdagen, orden på økonomien, for det er udgangspunktet for, at vi kan udvikle os. Og så skal vi alle sammen yde vores bedste og ønske at bidrage også til andre i et fællesskab. På den måde, så skaber vi vækst og udvikling i Odense.